Bertil indlagt i går med gastroenterit-symptomer, punktum, har ifølge Mader ikke spist eller drukket i 3 uger, punktum, hænger ifølge Mader ikke i lamperne som vanligt. Muligvis har Mader af samme årsag ikke søgt læge før i går, da freden synes at have bekommet hende vel. Objektivt. Henning, du skal lige se de her blodprøver. Ligger meget roligt i sengen. Jeg lægger dem lige her, så du kan se dem. Jamen, den her patient skal jo først gå stuegang på om 2 timer, og det kan altså godt vente. Ligner noget, katten har slæbt ind, punktum.